I denne video der beskriver jeg, hvordan man håndterer sine ressourcer eller produkter under bookingmodulet, altså dem vi har liggende her. Man går op under produktliste og kan der se, hvad der ligger af forskellige produkter. Der kan både være nogle offentliggjorte og nogle klæder. Når jeg opretter et produkt, så skal jeg give det et navn. Jeg kan give det en kategori, enten ud fra dem jeg har i forvejen, eller ud fra en anden kategori, hvis det var en ny type båd. Jeg kan lægge et billede op, det anbefaler vi altid man gør, sådan at man får et flot billede af alle sine både. Lad os se, jeg tror kun lige har et af en 70'er, den tager vi bare en gang til. Derudover kan jeg indstille forskellige ting for, hvad det skal koste at booke den. Altså her skal det koste noget per time, skal det være tilpasset efter hver slot, eller skal den være gratis. Den her koster 150 kroner i timen. Jeg kan vælge, hvorvidt man skal opkræve kun for den, der booker ressourcen, altså 150 kroner i timen i alt, eller også for besætningen, så hvis en bruger tilføjer gæster, så vil den også opkræve samme pris for dem. Derudover er der en mulighed for, at hvis det er nogen, der ikke er medlem af jeres klub, at de for eksempel betaler flere gange prisen, hvis det skal være dyrere for dem. Jeg vælger også, hvilken varelinje i jeres ERP-system det skal på. Her kan jeg sætte, om det er en båd. Det vil primært have indflydelse på den terminologi, der er her, altså hedder det besætning, eller hedder det gæster, og hedder det skipper eller ansvarlig. Jeg kan vælge at begrænse antallet af deltagere og sige, at der kan altså kun være 6 personer på den her båd, så det er maksimalt 1 skipper og 5 gæster, fordi det er en båd. Jeg kan sætte notifikationer, sige, at en uge før skal man faktisk have en notifikation, så man husker, at man har booking eller kan slette den. En time før skal man blive bedt om, at man skal tjekke ind. Og jeg vil også godt have, at man får en påmindelse, hvis man ikke har tjekket ud, når ens booking slutter. Jeg kan sætte op, at man skal have nogle bestemte certifikater. Der kan være nogle bestemte grupper, man skal være med i for at kunne booke. Der kan også være nogen, hvor det er gratis at booke, f.eks. instruktører. Derudover indstiller jeg, hvornår er det, man kan booke den her fra appen. I admin kan man altid gå ind og overskrive de her bookinger, men jeg kan sige, at almindelige medlemmer fra appen skal kunne booke f.eks. fra 15 til 19. Det skal de sådan set kunne alle hverdage. I kan se, at systemet det går selv ind og sætter, at det koster 600, og det er altså ud fra den tid, jeg har indsat. Jeg kan også vælge at sige, at i weekenden, der skal man også kunne booke et tidligere slot, men man kan også booke det her. Brugere, der vil have den hele dagen, de kan således bare vælge at booke begge de her slots, når de booker. Når jeg føler, at jeg er færdig med de ting, jeg skal her, så kan jeg enten bare gemme, så vil den blive gemt som klæde, eller gemme og offentliggøre. Det er også muligt, hvis nu jeg faktisk havde fået 2 J80'ere, og gå herop, sige dupliker produkt, så kan jeg bare den være oprettet som kopi. Den her hedder nok noget andet, så den kan hedde Pernille. Ellers er det sådan set de samme indstillinger, den har sat. Det vil formentlig give mening i de fleste tilfælde, særligt nede i de her tidsrum, man kan booke, giver det god mening, at de samme ressourcer har samme tidsrum. Det vil sige, at når brugere prøver at booke noget, vil de også nemt kunne finde, der er faktisk en anden J80'er tilgængelig i det timeslot, jeg er ved at booke. Eller de vil have mulighed for at skrive sig på ventelisten til både den her og den anden J80'er, jeg havde oprettet, hvilket i mange tilfælde kan være smart. Man kan selvfølgelig tilpasse det her, hvis man ønsker, og jeg kan her gemme og offentliggøre. Det andet, jeg kan oprette og har gjort her for eksempel, det er et klubhus. Den har jeg sagt, det ikke er en båd. Så vil det være gæster her, og det vil være ansvarligt, men ellers foregår det sådan set på samme måde. I kan også selv vælge her, om I vil bruge check-in og ud. Det kan være smart, så I ved, om de har gået ind i lokalet, og hvornår de har forladt det. Så kan jeg også vælge at sende en check-in påmindelse her.